Jake og Jack, så bliver det søndag. Hvad laver vi her? Skal vi lege med nogle figurer? Jeg skal lege ildbrand. Ildbrand, hvorfor? Det er nogle hus, der brænder. Hvor mange hus brænder? To. To hus. Hvor mange mennesker der er i hus, tror du? To mennesker. Det vil sige fire i alt? Ja. Fire i alt og råber. Hjælp! Hjælp, råber de. Hjælp. Ja, jeg har hørt den, Hvad er det her? Det er en brandbil. Brandbil fra brandstationen. Vi fik et opkald her klokken 8:49. Og nu reagerer vi allerede 3 timer efter. Ja, vi skulle lige børste tænder, spise og gøre nogle andre ting først, ikke? Ja. Og jeg skal også lige på toilettet. Ja, men min far. Hvad sker noget? Åh nej. En stor dinosaur her i vejen. Kan du så flytte dig? Han spiser mad. Ja, spiser mad, okay. Mens den er optaget med mad, så kan vi komme ud og redde et ildebrand herude. Ja, vi er trætte. Jeg sov længe om søndagen. I skal altså ikke sætte ild til husene her om søndagen. Hvorfor har man sagt, at jeg sender ild til husene nu? Nej, vi skal da ikke gøre om søndagen. Vi sov længe om søndagen. Brandmændene sover altså længe om søndagen. Brandmændene, de har altså ikke tid til at komme ud og slukke branden om søndagen. Der ligger de og sover, ikke? Altså, de 2x2 mennesker, der altså her i byen, så giver du bare lære at lade være med at tænde ild. Altså, herregud. Hold nu op. 5 timer senere. Så fik vi klaret ildbranden. Nu kommer der forhåbentlig flere ildbrand her om søndagen. Så kan vi lige slappe af, og vi kan ligge lidt på vores sofa, vi kan få lidt kaffe, ja. Det kan vi, ja. Og hvad laver du, Hulk, om søndagen? Jeg smadrer alle! Men er det ikke mest, når der kommer nogle fjender? Jo, så smadrer endnu mere, når der kommer fjender. Fordi de er simpelthen modstandere af Marvel. Eller heltene. Og fjender, de skal have et slag af min højre hånd. Det kan jeg måske ikke se det herfra. Og så min venstre hånd herfra. Så bliver det slået her. Det er rigtigt. Så slås de der. Ja, det er godt. Ja, og I skal lige have respekt for Hulk her. Ja, det har vi modsat her. Og vi har en dinosaur her. Nej, en T-Rex. En T-Rex. Det er også det samme som en dinosaur. Lave dinosaurer. Og lave dinosaurer. For nu kommer en stor T-Rex. Ja. Det er det. Hvad er det, I laver? Nu er der ild igen, siger Deadpool. Fom siger, jeg putter ild til ham. Nej. Nu er der ild igen i byen. Jeg skal til at rydde op igen. Jeg trækker til. Ja, goddag. Hvem ringer her? Det er Poul Christoffersen over fra Øvre By. Hej, hvad vil du? Ja, jeg har da ringet til en ildstation, ikke? Eller brandstation. Ja, det har du. Men vi er lidt optaget i øjeblikket. Okay. Men det er rimelig vigtigt. Hvad kan der være vigtigt? Du har måtte have ringet forkert. Nej, det har jeg ikke. Jeg har ringet forkert. Der er endnu en ildebrand derude. Nej, vi gider ikke tage afsted om søndagen. Okay. Hvor er ildebranden henne? Herovre. Det er en robot, der er blevet sat ind til. Psss. Så er det klart, så er vi fjernet ilden. Hvad siger I? Nu gider vi altså ikke mere om søndagen her. Det gider vi ikke. Vi gider slet ikke at slukke de ildebrænde. Nej, det gider vi ikke. Der er en sej bil her. Oh my goodness. Det er for... Det er for... Fordi hans bil.
Ja. Ja. Far, se hvor djævel til din sauron. Du må ikke spise så meget dinosaurkød. Det giver altså ondt i maven, siger lægen. Jeg er ligeglad, jeg sætter dinosaurer. Jeg spiser andre dinosaurer her. Blum, blum, blum. Jeg er den elastiske høj. Jeg skal lige have noget at spise. Kan du holde her, Jack? Kan du holde i hånden her? Hold alt, hvad du kan i hånden. Nej, hånden her, det er hånden. Så trækker vi. Yeah. Elastisk. Så kan vi trække benet også. Trække benet. Jeg er ude og spise små fisk. Og jeg spiser dem dagligt med en gaffel, som jeg har købt i Bilka. Jeg har også fundet ud af, at nogle af de fisk der, de har en masse alkohol. Fordi nede ved havnen hver aften, så kommer der nogle spritter, og så hælder de en masse drikkevarer ned i havnen, og så bliver fiskene fulde. Og når jeg drikker fiskene, så får jeg altså også lige en skid på det her, ikke? Altså, når jeg spiser en fisk sådan her. Og så, så bliver jeg altså bare fuld. Jamen far. Skal vi prøve at se her for at lukke fisk? Jamen far. Jeg tror, de siger ja. Jamen far. Han vil lage hus. Au, au, au. Vores hus brænder, Gør noget formod her. Breaking news. D-B-C eller G. Dog nok læs. Står der G eller C? Jeg er svært ved at se. Men der er altså simpelthen en, der er en skurk, der har raseret derude her. Og hvad vil du gøre ved den, Hulk, når du får faldet den her skurk her? Så vil jeg smadre skurken. Jeg vil slå så hårdt. Jeg vil give ham så stor en mavepuster, at det vil tage ham 8 dage at få al sin ild tilbage. Når jeg slår hårdt, så slår jeg simpelthen nervebanerne ud i universet. Sådan der. Det er sgu ikke godt, du. Det er sgu ikke godt. Vi tænder et bål for alle ofrene her, så hvis bålet er brændt ned. Jeg får et tørt bålnet. Ja, vi tænder lysene. Simpelthen. Ja. Ja, altså, hvis jeg skal sige noget, jeg er lidt fuld. Men far, han putte ild på en stor hotdog på en. Ja. Det er lidt hårdt at miste sin bolig. Fordi forestil dig, du har en nøgle, og du prøver at åbne døren. Og døren, den er bare brændt ned. Du kan ikke rigtig gå ind igennem til din bolig mere, vel? Det kan man ikke, nej. Det kan man ikke. Så altså, hvis man har en nøgle, og boligen er brændt ned, ja, så kommer man bare ind til noget, der er et brændt lokum, ikke? Altså, man kan dog nok gå på toilettet, så må man skide ud på gaden, ikke? Det gør jeg også. Jeg gør det nede i vandet, ikke? Gå væk. Jeg prøver at fortælle en historie her, ikke? En seriøs historie til alle dem, hvis bolig er brændt ned. Det er ikke godt. Jeg kan ikke anbefale, at det kommer til at ske for nogen. Det er altså også bare dyrt at være på hotel i dag. 1000 kroner om dagen på et hotel, ikke? Og så får man ikke engang god mad, altså, så bliver det sådan noget med pizza hver dag. Det går sgu ikke. Der er for mange kalorier i pizza på hotellet. Måske et dyrt hotel, som er 2.000 hver dag, så kan man måske få noget godt mad af. Måske lidt sildemad. Jeg elsker jo sild, ikke? Men der skal... Ja, det må... Au! Det gør altså ondt, ja. Så... Men vi må jo ses næste gang. Jeg skal kæmpe mod nogle skurke næste gang. Vi må have det godt derude. Hygge jer.
jeg skal lige kæmpe imod en dinosaur her. Skal jeg vise, hvordan man gør, ikke? Kan du så komme afsted? Og kan du komme afsted? Ja. Kan jeg det godt derude? Hej.